Hej. Den afslørende hals. Egentlig så er vores hals ikke noget, vi tænker over, før vi lige pludselig opdager, hov, hvad er der lige sket her? Huden smyger sig fast rundt om halsen på os, når vi er unge. Men på et tidspunkt, så sker der noget. Og nogle af os kan blive meget opmærksomme og irriteret over de forandringer, der er sket. Det, der sker, kan have mange forskellige årsager. Det kan være arveligt, familiehalsen. Det kan være alderen. Halsen er et af de steder, hvor alderen viser sig mest tydeligt. Det kan være solskader, hvor huden mister sin elasticitet på grund af for meget sol. Og det kan være vægten, der er steget, så fedtet har sat sig og givet dobbelthage. Men fordi der er mange årsager til, at halsen ændrer sig, er det vigtigt, at den behandling, der gives, er meget målrettet og individuel. Nu har jeg jo set, at I er meget dygtige til at svare rigtigt på spørgsmål. Så jeg tænker, I kan spotte på billederne, der er nede under det her indlæg, at der er meget forskellige årsager til, at de fire halse er kommet til at se ud, som de gør. Men er du også så skarp, at du kan gætte, hvilken behandling der skal til, for at rette op på problemet. Prøv. Held og lykke.